Hej, jeg hedder Helle Helle, og jeg er så heldig, at jeg er månedens forfatter her hos Saxo. Det er jeg rigtig glad for. Jeg har skrevet denne bog, Bob. Den handler om en ung mand, der flytter til København ude fra landet, sammen med sin kæreste. Hun studerer, men selv ved han ikke rigtig, hvad han skal. Han bruger dagene på at søge arbejde og traske rundt i Københavns gader og stræder, og på at forsøge at lave et hjem i deres lille etværelses med altan i Vanløse, oven på en tankstation. Det er Bob, der er hovedpersonen, og det er hende, der er fortælleren. Men hun fortæller udelukkende om Bob, både når hun er der, og især når hun ikke er der.